Anmasi A/S udvikler og producerer industrivaskeanlæg til alle former for komponentrensning. Vores kundespektrum er lige fra plastindustri, jernindustri, grafisk industri, levnedsmil osv. Vores store styrke er, at vi leverer komplette anlæg, der dækker lige præcis dit behov. Vi tager udgangspunkt i din opgave. Du kommer med emnerne. Vi laver en rensetest. Ud fra den rensetest finder vi en løsning, der dækker dit behov. Vi skal selvfølgelig ind og kigge lidt på logistikken i hele den her proces. Det er vigtigt, at I fortæller os emneomfanget, renhedskravene osv. Derefter kommer vi med den komplette løsning. En typisk måde, vi arbejder på, er, at vi modtager nogle emner, og dem prøverenser vi, laver en testrapport, og så sender vi det hele retur. Når så det er godkendt, så arbejder vi videre med en layout-tegning og et tilbud. Efter godkendelse af tilbuddet går vi videre med konstruktionen af anlægget. Dette foregår typisk ved, at vi laver færdige tegninger til godkendelse, inden vi starter en produktion. Vi har mange års produktionserfaring inden for produktion af vaskeanlæg, og vi har et teamwork af rigtig gode medarbejdere, kompetente og veluddannede. Dette gør os til nogle af de bedste på markedet. Når anlægget er færdigt, leverer vi det. Vi laver opstart, vi vælger det rette kemiprodukt, vi introducerer personalet, og derefter er anlægget 100% kørklar. Her hos Anmasi glæder vi os til at være din professionelle samarbejdspartner.